Jeg har mega giga forventninger til den her film, for jeg har set alle afsnit 2 gange. Jeg er voldfan. Are you here for dinner, Mama? It's a buffet. Well, I'm not changed. You just need to take off your hat. You talk as if that were easy. Jeg glæder mig meget til at se filmen. Det bliver jo svært at følge op på serien. Jeg har fulgt serien meget nøje helt fra starten. Og jeg ved, en af vores veninder har allerede været til premieren i London. Ja, hun elskede filmen. Masser af glimmer, masser af glamour og masser af gode punchlines fra Lady Violet. There is no need to argue. I never argue. I explain. Hvem er din yndlingsfigur i Downton Abbey? Ja, hvem tror du? Det er hende, der er samme alder som jeg. Men hvorfor gå ind og se en film om et gammelt britisk aristokrati? Fordi jeg elsker verden af i går, og jeg kan ikke få nok af nostalgi. Åh, fordi det er så hyggeligt. Hvor er min bridge-blanding? Og mit strikketøj. Jeg kan jo ikke lade være med at sammenligne lidt med Matador. Altså, den kan jo meget af det samme, synes jeg, ikke? Serien tager os med ind i en helt anden æra, en helt anden tid, og alle detaljerne er så fantastiske. Altså, jeg er et relativt sentimentalt menneske, der har meget lidt til tårer. Og da der var den der Downton Abbey Christmas special, der altså, tugede jeg fra start til slut. Sådan en fantastisk serie, som selvfølgelig også vil gå så vældig godt på film.